For 5 måneder siden var Marco Sørensen blot et ukendt motorsportstalent fra Aalborg. Men nu er den 18-årige nordjyde i fuld gang med livet som lærling på et af verdens bedste Formel 1-hold. Her sidder den tidligere Formel 1-verdensmester Fernando Alonso. Om 3 år kunne det være nordjyden Marco Sørensen. Kontrakten der siger, at det er 3 til 4 år, før jeg sidder i en Formel 1. I januar kom det 18-årige talent på lærlingekontrakt hos Formel 1-teamet Renault. Bare det der med, at man kan sige, at man er under samme, sådan set på samme kontrakt som sådan en som Alonso og Nelson Piquet og alle dem der, det gør selvfølgelig en helt vild masse. Mens fokus i denne tid er på Le Mans-kongen Tom Christensen, så skal Marco Sørensen arbejde sig op i de 2 Formel Renault-serier. Det presser selvfølgelig på for at få dig i så god mental form til, når du engang kommer så langt, som du er så til Formel 1. Han har i 4 måneder arbejdet med sin nye personlige træner i Renaults træningscenter i England. Det er kendt for at være en hård skole. Den 5 timer om dagen cirka fysisk træning, og det tager hårdt på en gang imellem. Marco Sørensen har selvfølgelig hilst på Alonso. Bare en almindelig menneske, der skal han er skide flink. Og nu bliver der lejlighed til at øge bekendtskabet på den forestående teambuildingstur til Pyrenæerne. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Det gør. Så kan det jo være, der er et eller andet, du kan banke Alonso i. Ja, det er nok kunne tage ham på en mountainbike. Og så kan jeg også lige nå at få med, at årets Tour de France, ligesom sidste år, bliver uden Tom Bonen. Bare roligt, det kan I også læse meget mere om på vores hjemmeside.